jordskælvet i Haiti optaget så langt væk som på Bornholm, har gav bulderet nemlig genlyd i undergrundens granit. Og sådan lød det altså fra vores udsendte medarbejder Thomas Ubbesen i Haiti. Jordskælvet den 12. januar gav genlyd verden over. Det gjorde den altså i bogstaveligste forstand, også på Bornholm, her på vores egne bredde- og længdegrader. Her har danske forskere nemlig optaget lyden af skælvet, som forplantede sig gennem Klippeøens undergrund. Det er tungt. Ja, så det her er jo sådan en seismograf, som står på Bornholm og registrerer år ud og år ind. Da jorden skælvede under Haiti den 12. januar, forplantede rystelserne sig 8.200 kilometer væk. Lydbølgerne skyllede kort efter ind over Bornholm, hvor granitten gav genlyd. Så kommer der brud, og det giver altså en lyd, som udbreder sig i hele jordkuglen. Og den fortsætter altså op, også forbi Danmark heroppe, hvor vi så kan registrere det på vores seismometer. Sådan så det ud på Haiti. Og 11 minutter og 40 sekunder senere lød det sådan her i den bornholmske undergrund. Men det er ikke lydene som sådan, vi bruger i vores forskning. Det er de digitale data, som vi putter direkte i computeren for at forstå jordens indre opbygning bedre, jordens mekanismer, forstå, hvordan jordskælv sker, hvor der er risiko for, at der kan være jordskælv. Ja, jeg kan da lige prøve at sætte den her til. Lyden er optaget med højfølsomme mikrofoner, såkaldte seismometre, der er opstillet af GEOS, Danmarks Nationale Center for Geologiske Undersøgelser, og i samarbejde med Bo Holm Jacobsen er lydbølgerne omsat til at være hørbare med det menneskelige øre. Og det, som vi så gør, det er at sætte farten op, sådan at en bassanger måske kommer op og har en frekvens på 180.000 Hz, som kun flagmus kan høre. Men så bliver vores jordskælvsbas løftet op til frekvenser, som vi faktisk kan høre. Selvom skælvet kunne høres på Bornholm, så er der ingen fare for skader på Klippeøen. Rystelserne her på Bornholm er ganske små, en brøkdel af en millimeter, og et instrument som det her måler med lethed en tusindedel af en millimeters bevægelse op og ned. Så der er på ingen måde tale om, at Bornholm er ved at slå revner. Verden over lytter hundreder af seismometer konstant efter rystelser i undergrunden. Alene i Danmark er der 3, og et af dem står altså på Bornholm. Ja, det kunne man da kalde genlyd. Puk, hvad sker der i aftenshowet her i anden afdeling lige om